Hvorfor sidder du og råber, Ramme? Fordi du fucking ikke gør efter. Godt for. Der er en eller anden. Sagde du ikke kærter dig? Nej, du er meget Så små børn. Lad til det. Our house has a crown. There's a... Fuck, hvor griner. Det er godt, Eddie. Han er for sikker, mand. Hvor griner han, Eddie. Prøv at Eddie, hvis du prøver at blive over 10, Ja, så er det hør godt, vi kan her, spille og Eddie. snakke sammen. Men Hør prøv her, at... Eddie. Ja, Eddie, Eddie, du lader som om du er 16, men du er sikkert sådan en lille helium på 12, der ikke finder ud af at bruge sit admin ordentligt. Det er altså ikke det, Du sidder og banner folk, der sidder og poster dig. I truck. Prøv lige at slappe lidt af. Så er det dit liv, I truck. Prøv at høre her. Den der account der, den blev hacket. Næsten, der var jeg næsten lige at Ja. få den. Ja, man. Altså, Så nok du lukker derfor bare jeg ikke har... Lightwork med en lille nar. Altså, den account der, den var lavet for Steam fællesskab, var lavet jo. Jamen, er du dum? Nej, fordi Sim... Alle kan jo høre hvorfor er det selv. en Alle kan jo høre, at du er dum at høre på. iTruck. Og du ikke ved, hvad du Hvem snakker går om. efter timerne? Var de professionelle og næsten ikke engang spillet 1000 timer? Er du dum eller hvad? Det er slet ikke De har tid spillet 3 til 5.000 timer, din idiot. Ja, Ej, okay. Eddie, det må du gerne lægge på YouTube, så man kan se, hvor en retard han er. Ja, hallo, iTruck, hold din kæft. iTruck, hold din kæft. Hold din kæft, man. Gå i MKG, dagpleje med dig, mand. MKG, bare fordi du ikke har et ordforråd, behøver du ikke behøver at sige det samme hele tiden. Nå, Så lad være nej. at holde igen, når du siger noget. Jeg har Nå, nej, lige jeg har tjekket noget i Troels profiler. Lige han Prøv har at spillet MKG, kontrol. du er ikke en dag over 14, og Fucking du er nar. ikke ordforråd, så lad være at diskutere, okay? iTruck, du har ikke engang Kæft, spillet mand. CSGO i en time, oh my god! Hold kæft, Jeg mand, du spiller ikke hacker, du CSGO. spiller så godt. Og hvad så? Skal du lige glad? Du har ikke engang spillet Modern Warfare 3 i 3 timer. Jeg spiller heller ikke Modern Warfare 3. Men det er sgu da også ligeglad med. Nå, Altså, det er ikke noget med timer at gøre, altså. Det... Jeg har spillet Ej, du er dum. MV3. Det har noget med timer at fucking gøre. Det har det jo timer, ikke. jeg er Det har bandet. noget med skills at gøre, oh my god! Det har det ikke. Altså, hvis du var lidt gammel, så kalder man det ikke skills. Prøv at høre, Hold din Anton, kæft, er vi mand. Okay, hvis du har spillet en Okay, time, så har du bare fået skills, eller hvad? Jeg kan også Er du lide glad at spille. nu? Hallo, nej, efter vi har været til det blast, så køber vi X22-drenge. Så fyrer vi kraftigt. Så har vi bare prøvet det her, mand. Ja, man. Så køber vi lige en ny account, så prøver vi lige en time, så en brush og fyrer 5 HS, ja. Ja, det er godt Ja, med det dig, er du. nu lidt Bare værre at vi få ikke 5 kan ramme HS, ud, ikke? mand. Bare Prøv vi at, ikke det er kan ramme sådan ud, dig, prøv lige at tige stille. Det er dig, MKG, CSS, der sidder og gør det. Hvad gør jeg? Hvad gør Det skulle jeg? da easy nok at få 5 Du- k i du- en du headshot, køb- mand. Du skulle da bare sigte dem i hovedet og skyde svært, ikke? Det er godt, Emil. Altså, iTruck. iTruck. Det er jo let nok at få headshot, men hver spil, din nar. Det er sgu da rigtigt, mand. Det er fandme ikke engang løgn. Jeg tror, det er sjovt at sidde og rap. Ja, hold din kæft, næ, men du er ikke engang fyldt 5, mand, så luk røven. Bare jeg er ikke fyldt 5. Nej, det er sådan en lille kid. Har I nogensinde hørt Eddie snakke? Ja, mand, jeg har været sammen med Eddie, mand, så du lukker bare Jo, røven. du er sådan en lille helium, man. Prøv. Hvad fanden? Eddie Jeg er har sådan spillet 10 år yngre, tror jeg. 1,6 timer, jeg skaller bare alle sammen, fuck jeg er god. Fuck, du hacker jo. Jeg hacker jo. Jeg har spillet CSGO i hvor mange timer? 90. Hvor vi lige også spille Counter 20 timer. Eller Jeg har spillet CSGO i 11 timer, og jeg er mega syg til det. Det har du, ja. Det er jo ikke noget med timerne at gøre. Nej, jo. Det er sgu da stadig. Altså, jeg tror ikke, prøv at høre her. Det er slet ikke noget med timerne at gøre. Okay, det er ikke noget med timer at gøre. Og de pros, de har spillet 1000 timer, ikke? Jeg kigger sgu da på en pro-spiller. Nå, Nu har jeg sgu da ikke Prøv spillet lige at se, Okay. det er pro det der, mand. Det er pro, yes sir, man. Ja, det der, det er fandme pro, mand. Fuck, man. Jeg sender dig lige et link lige om lidt, så kan du se, hvem... Ja, Nå, jeg kan se, du er hvem jeg sej, tror hva? sgu da ikke på dig. Du er sej, hva? Hvem vil du gerne se? Fucking nå. Hvem vil du gerne se? Ja, jeg vil gerne iTruck. se din mor sidde og spille Counter-Strike. Nå, Eller iTruck. Det er mod en iTruck. psycho. Jeg tror fandme på, Nu at tager hun vi spiller lige 10 en Det er jo joker. måden, du bliver ved med Jamen, hvis din man fucking spiller mor 5.000 til, timer i men det- Counter-Strike, så er man jo heller ikke noget liv. Ja, du er jo. moden var den i, du kan ikke Drenge, fucking drenge, skide. på lidt til stille. Kan du heller ikke. Sådan en fat ass, der iTruck. ikke engang kan ligge der på stolen, mand. Og jeg kan ikke ligge mig på en stol, kan du? Men prøv at høre din stemme. Det er sådan en mongol stemme.
Dude, stemmen har ikke en skid med gør. Og kender I hvordan CBH? Stemmen har ikke Prøv at noget høre skid her. at gøre med det. Hallo, jeg kan høre på prøv din lige at røve stemme, dig, du kan ikke tage 10 i bænkpres. Du kan ikke engang løfte Nej, strømmen. iTrug, det har heller ikke en skid med timer at gøre, altså, hvor god du er. Timer, Ikke en det hedder skid. timer. Timer, det her time. Jeg er lidt glad med, at det hedder timer eller timer. Altså, eller hvis vi lever i Danmark, han kan sige, hvad han vil. Jeg kan kalde det, hvad han vil. Okay, kender I Epsilon? Det håber jeg. Jeg Ja. kender din mor fra i går, siger Åh, du hvor ikke, han kender du ham 50 fra? Jeg øre troede på sgu ikke, du kendte ham natbordet. virkelig. Fucking nar. Du er moden, det kan jeg godt høre. Okay, så smider jeg lige, Siger ham, der ikke har respekt prøv for lige at nogen. tie stille. Prøv lige at tie stille. Ja, sig, Smider jeg lige hold link din hernede, så kæft. kender I alle sammen hunden? Hvis jeg alle sammen kender hunden, så sender jeg lige et link her. Hold din kæft. Yes. Prøv lige at kæft, mand. Lad os lige høre, hvad Icetrack siger. Ja, Så han her, er bøsse. drenge. Han har lidt Ej, jeg over hedder 4.000 Icetrack, og jeg er timer. Hold da kæft, mand. Fuck, man, det er fedt. Og fuck, Ham der, han han er lidt... spillet. Han er Ej, Kæft, han professionel. skulle da kun spille CSGO Ej, i 4 jeg timer. hedder- Fuck, han er brun. Ej, jeg hedder iTruck, og jeg er bøsse. Jeg Prøv at se, Jeg han ved, har jeg kun skulle spillet leve i 11 6 timer, men jeg skulle da totalt sick. Eller noget andet. Eddie, jeg skal lige se det der. Han hacker ham der. Fuck, man. Hvad kæft, han har kun spillet Åh. i 33 timer i nu. Hvad sker der? Han er sgu da noob. Hvor han Han dårlig. han har spillet CS i 4,4 eller 4,4 timer. Ja, hans han er- account han er er- også for 2,5. Prøv lige at tie stille. Han er professionel. Det vil sige, at han har spillet 4.400 timer. Det vil sige, at han er god. Du bliver aldrig lige så god som ham, fordi du er en lille snyder. Prøv at høre her. Jeg snyder ikke, jo. Hallo Okay. Eddie, prøv lige at svare Steam. Altså iTruck. Du er Hvad er lidt der? ude af den. Det er ikke noget med timer at gøre. Prøv at du er helt ude af dialog. Du fatter ikke CSS, så lad være at spille det. Jo, jeg spiller CSS på grund af det er sjovt. At spille og hygge sig med andre spillere, jo. Fede at Hallo hygge sig Asbjørn, med du er snyd. nar. Og du siger, at jeg snyder? Nej, derfor Hallo, jeg spiller så Asbjørn, dårligt, du er jo. nar. Altså, MSG, Hey, CSS det er er først. meget for jeg er ikke pro, mand. Jo, du Det er er- med pro, det du er spiller Counter-Strike, 4 det der. timer. 4.000 timer næsten. Det er fandme godt, det der. Jeg er ikke pro, mand. Se, Det er ikke Det er dig. fandme pro. Det er ikke Ja. dig. Det er det. Det Jeg er, er det pro. er, er det det er så. mor. Det er hans mor. Det er det så bliver ham, ikke der- han. Det er Fuck, sgu da der meget er lidt. Nå, sammen, men mand. det kan jo da godt ved 20 kroner på. 20 Ja, kroner. for så har han ude til cola. Ja, det er det. Så det jeg har er- en cola lige ved siden af mig, hvis der er. Ja, det er jo også. Åh, Hallo, det det er- der, det er fucking meget, men det kan vi godt ved 1000 kroner på, mand. Det der, det er min mate, og han er lige så god som mig, så kan du godt se det, jeg kan nå med timer at gøre. Jeg er bedre end Krammer, mand, og jeg har spillet i næsten Hvor, 4 det må der- jeg få, må jeg det få der- et link, Anders? Det der, det er da min mate, og han Så, er så kan lige du godt god lige som smide et mig. link, for det vil jeg gerne se. Nej, for jeg har ham her over venner. Du har ham ikke engang. Det er Jo, bare ja, noget, du lige har siddet og lavet om okay, på. hvis du ikke siger det. Fint nok. Fint nok, så får jeg lige fat i linket. Der, få dig et link. Få dig et link. Få dig et link. Har du et problem? Det ser fandme ud til. Jeg kan så se, at du ikke er venner med ham, så kom igen. Det er jeg jo! Nej, det Hold er nu jeg din ikke. kæft, mand. Gå ind og kig på din venneliste, mand. Ja, der er også en... Du er der ikke. Jeg kan sagtens se jer. Se mig. Okay, hvad hedder du? Jeg er kramme, sgu da. Du er der ikke. Jo, Det er hallo, mærkeligt, jo, hvad jeg der er. har fundet ham, så sut røv. Fucking lille pattebarn. Hallo Asbjørn, luk røven, mand. Lad Jeg det har- voksne snak. Jeg har Du også kan fundet MKG, ham. han kan også Ja, godt selv luk gå ind på røven. min Steam-profil og kigge. Altså, MKG, han har mig over venneliste. Altså, der er der krammebamme. Det er meget kramme Ja, hold din kæft. Ja, Hallo okay. iTruck, du lugter af pis. Du Så er er moden. så er du venner med ham der. Sjovt, jeg ikke kan finde ham. Prøv at skrive krammebamme. Ikke kramme bare, men det er bare kramme, mand. Ja, bare skriv kramme, så er der kramme, Du er der krammebamme ikke. og kramme. Ja, jeg kan godt se mig selv. Du er der ikke. Det er jeg sgu da. Nej, du er ikke. Så er det fandme godt at spille ind. Prøv at gå helt ned. Prøv at gå helt nederst. Helt nederst. Helt nederst. Ja. En fax. Nå, Så krammeklub. ned i højre side. Uh. Lige under Svarte Peter, eller hvad nu hedder. Ja, okay. Kan man se. Så prøv lige at vente 2 sekunder. Skal jeg give dig screen? Det eller er hvad til min Steam-account. Nej, det er det ikke. Det er sjovt, at det ikke er den samme account. Ja. Hold din Sjovt, det ikke er den samme iTruck. account. Det er Prøv det lige, sgu da. hvordan fanden kan jeg gå ind Nej, og det er finde mit piss Steam-accounts, halløj? Det er det sgu da. Jeg kan se det på dine billeder, og jeg kan se det på, at den Se den det ene på er mine privat. billeder, vil du fucking have et screenshot, eller hvad? Prøv at, jeg kan se det på dine billeder, jeg kan se, at den ene, den er only for friends, og den anden, den er bare privat. Så du kan lige så godt bare lade være med det der. Du er helt væk.
Prøv Du er at, det er helt dig, væk, der er helt væk. Du er Jamen, helt hallo. væk. Hallo. Anders, han er bare bøsse. Altså, prøv at høre Det må du her. lære at finde dig i. Han er sådan en bøsse, Ja, der pisser i okay. bukserne. Ja. Ja, Han MKG er kraftedeme at CSS, ja. skiftes, mand. Altså, prøv at gå ind på min Steam-profil, så kan du godt se de samme billeder af MKG. Ja, iTalk, hvad er det så, du sender til? At du har spillet 1 milliard timer, mand. Nej, jeg har spillet... Det der, det er min Steam-account, det burde jeg også godt kunne se. Så gå ind på min Steam-profil, så kan du også godt se billederne. Lige nu har jeg spillet 2102 timer. Hallo, drenge, Så jeg har er du inde på en godt nok Steam. ikke et liv i. Jeg er inde på en Steam-profil nu. Men til Altså, gengæld det behøver jeg ikke sidde problemet og er, at jeg kan snyde. ikke finde min, ikke også? Men altså, ellers så Altså, vil ja. jeg da godt vise den frem til jer. Jeg har da Jamen, spillet APB Reloaded i 79 timer, jeg rykker bare i det, kan jeg jo ikke fortælle jer. Ja, mand. Du bliver bandet lige om lidt, du hacker. Ja, fandme ja. Hallo? Ja, det er det. Og jeg kun spiller Call of Duty Modern Warfare 3 i 28 timer på grund af deres fucking kedeligt. Ved du hvad, mand? Jeg er bandet fra M3, jeg har snart spillet 100 timer, mand. Jeg er pro. Det er fandme godt. Ja, det synes jeg Altså, også. Ice, prøv at høre her, du kan godt se, det er ikke noget med timer at gøre. Det er heller Jo, ikke noget det med har Into noget med timer at Solution gøre. Jo, det har noget med Det timer har at gøre. det jo ikke, for fanden. Det har det. Nej, jeg har jo ikke Hallo. iTruck. iTruck, Jo, man bliver det jo har ikke det. god ved at spille CSS med timer, jo. Man bliver Hallo, god ved at hallo, Så man spille skal hallo, være Anders, lidt hallo, god, at man Anders. får mere erfaring og bedre. Prøv lige at lukke røven, jeg skal fucking lige lort. snakke Hallo, til bare iTruck. lad dem snakke, for de ved ikke, hvad de snakker om alligevel. Hallo, iTruck, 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 du er helt væk. Anders, prøv nu lige at holde Ja. din kæft, men jeg skal lige sige Skal jeg noget til dig. nok? Hallo, iTruck, jeg ved, hvor du bor. Du kommer bare. Det er Hjort. Prøv at du er Hallo, 13 år. iTruck. Du er Nå, 51 år. ja, det er jo lige det, jeg er. Jeg er også helium, det er det, du siger. Ja, han stændig går omvendt af vej. Jamen, du kommer bare. Skal jeg sende min adresse, eller hvad? Nej, Nå, iTruck. jeg ved, hvor du bor, jeg ved også godt, hvad du hedder, så luk røven. okay, hvor bor jeg så? I Nørre Bor. Sundby. Du bor op i din mor til venstre. Det er faktisk tæt på Nørre Sundby. Hallo, MKG, CSS Police. iTruck, så prøv at kigge på landsholdsspillere og se, hvor længe de har spillet, altså. Der er noget, der Eller hedder at købe en ny Der er account. noget- der er ikke noget, der hedder landsholdsspillere. Der er noget, prøv Det er at... der jo. Og Det er der jo, landsholdsspillere, det er de er alligevel der. lort. Der er sgu- der er Landsholdsspillere, de er alligevel lort. Ja, de er sgu da bedre end dig. iTruck, Ja, du det kan godt være. er helt væk, du er. Du er helt væk. iTruck, Hvad er hvis du siger landsholdet er dårligt, hvorfor har du så ikke været på det? Fordi, nej, jeg siger lort. Prøv at... Der Må blev jeg du snakke, ude. eller skal I sidde og snakke? Eller skal I... Der fik du, hvis Ja, det var vi vil iTruck. sidde og snakke, Nej, okay. det er så Nej, hyggeligt. nej, men det må man ikke. Altså, jeg jeg synes, kan- de sidder og snakker munden på mig. Altså, jeg beviser på det der, det er min account, på grund af, at jeg kan selv spørge mine venner og det hele. iTruck, du siger jo selv, at Sådan nogle har, det har du jo ikke. det er jo selv landsholdet er dårligt. Hvorfor fanden har du så ikke været inde på det overhovedet? Jeg siger, de er dårlige i forhold til de andre gode. For The eksempel- Very Games, Epsilon. du siger også, de er dårlige. Nej, det sagde siger du jeg ikke. Det sagde Gør du du ikke jo. noget om. Ja, men det var det, jeg kom du mente. ikke med iTruck. Ja, det skulle nok udtale lidt hurtigt. Eller lidt bedre. Lidt bedre, Yes. hurtigere. Kan du bestemme dig? Og by the way, med min account, den er ikke privat, den er Hallo, den hallo, er kun Shooter, bruger. det var fordi, jeg var inde og finde det på nettet. Hvad for noget? Okay, jeg tænker på, må jeg tjekke din computer? Det må det da i hvert fald. Sagtens. Kan du så ikke lige sende det i team? Jamen, det er, man kan ikke finde, at han har bind hacks. Ja, jeg er bindhack. Jeg kan hurtigt finde det. Ja, hvad vil du finde? Hvad vil du Søg- finde? Jeg Søg kan søg under God pigporn, så finder du det. Det er helt rigtigt. Ja, prøv at sende en join me, og så sender du en teamweaver. Er det mig, du snakker til? eller hvad? det er Hvorfor dig, jeg begge snakker dele? til. Kan du ikke bare bruge det ene program, altså? Det Fordi de andre også skal se med, derfor. skal de andre sige med. Ja, det vil Nå, Eddie så gerne. bliver det da rigtig hygge. Eddie, han vil gerne se Ja, med. altså, så er der en fest derinde på MKG's computer, og bare der. Ja, ja. Okay, så send din computer, eller send dit, Hey! send dit e-mail og dit password. Nice one. Jamen, jeg har da ikke. Jeg er heller ikke Hallo, Du kan bare sende. Jamen, jeg skal også lige have det der join me pis. Der, hvad fanden er det?